Det, der er interessant, det er, hvad I har oplevet. Jer, der sidder dernede og kigger på de oplægsholdere og de debatter og de snakker og de workshop, jeg har været med i. Og jeg har faktisk preppet to, da de kom, eller lige før, og spurgte, vil I gerne reflektere? Og der er faktisk ovenkøbet nogen, der har været og spørger mig om, jeg kunne finde på at tage dem på scenen, fordi så ville de gerne lige vide det. Og en, der spurgte mig i morges, som var lidt træt, så spurgte, det er ikke mig, du hiver op med. Nej, jeg havde preppet dem. Og jeg vil gerne byde velkommen til Maria Bruun, som kommer herop til mig. Hun er relativt ny. Hun er bibliotekschef i Gentofte, og det blev du for hvad? 1. december. 1. december, så det bliver relativt nyt at træde ind. Den er helt ny, er du ikke, men det kan du. Og Helle Bak. Andreasen, du er Helle Bak Andreasen, og du er kulturvalgsformand i Jammerbugt. Og det er ikke første gang, du er med til bibliotekspolitisk topmøde. Vi er lidt i tvivl om, hvor mange, men det er mere end 5 gange nok. Ja. Og jeg har bare stillet dem spørgsmålet. Hvad tager I med hjem? Fordi vi kan snakke rigtig meget herop. Det, der er interessant, det er, hvad tager I med hjem, og hvad gør I med det i næste uge? Maria, hvad tager du med hjem? Jeg tager rigtig meget med hjem. Først skal jeg holde den her, ja, den for mig. Ja, okay, tak. Det er egentlig meget fint at være ny. Jeg har været med, det er anden gang jeg er med. Så lidt ny, også selvom jeg er gammel. Hvad tager jeg med mig hjem? Og nu sagde du lige, der var det der med at være træt. Måske lidt træt, men træt på den gode måde. Fordi jeg synes, det har været et fuldstændig fantastisk, inspirerende og veltilrettelagt program. Så jeg tager rigtig meget med mig hjem, og jeg har sådan lige skulle finde ud af, hvad det så, der er det vigtigste at lige give med her. Så det har jeg forsøgt. Så først og fremmest tak for programmet. Der er to overskrifter, som står sådan ret lysende klart for mig. Den ene handler om læsning, den anden den handler om information. Klimt han sagde i går, at vi skal gemme den viden, vi ikke ved, vi har brug for. For mig så handler det præcis om bibliotekernes kerne og grundsten. Der er et helt aktuelt samfundsbehov, og det er vigtigt, at vi holder fast i den kerne og den opgave. Det er der ikke andre, der gør. Det er vores opgave. Vi har momentum. Det kunne vi se i nyhederne her tidligere på ugen. Det er helt tydeligt. Og vi har en kæmpe stor opgave i forhold til børn og unges læsning. Som Pau Østergaard han sagde i går i sin velkomst, åbningstale, hvis vi skal kalde det, sagde han, vi har brug for fælles løsninger og stærke samarbejder. Dorte Andreas, hun fulgte op senere på dagen i samtalen, Dorte, formand for Skolelederforeningen, og sagde, vi skal lade være med at stille krav til hinanden, vi skal hjælpe hinanden i langt højere grad. For mig, så betyder det, at vi skal række ud lokalt og på tværs. Det sker rigtig mange steder allerede, og heldigvis for det. Men det handler om, at vi skal forpligte os på hinanden. Vi hørte det tidligere i dag. Det lader sig ikke løse oppefra og ned. Løsninger er ikke garanteret gennem lovgivning. Det digitale, det fylder rigtig meget. Og det er vi i gang, i fuld gang med at forholde os til. Det har i virkeligheden gjort det i mange, mange år. Så det er ikke nyt. Men det fylder meget. Og bibliotekerne kan ikke løse alle udfordringer, men det vi er gode til handler igen om bibliotekernes kernekompetencer. Det handler om informationssøgningskompetencer. Det handler om kildekritik. Her skal vi skærpe os, og her skal vi dygtiggøre os. Rasmus fra Trivselskommissionen her til morgen har lige talt om, hvad vil det sige at være menneske. Det handler om livsoplysning. Det handler om samfundsengagement. Det handler om karakterdannelse. Og for mig så rimer det rigtig godt på bibliotekernes formål. Så det tager jeg med mig. Fedt.
Og hvad tager du med, Helle? Jeg tager en masse med mig hjem, som altid. Først, tak for et rigtig godt program. Jeg synes faktisk, det har været rigtig godt i år, og det dermed sagt, det måske kan svinge lidt. Nej, jeg synes faktisk, det har været godt og virkelig givende. Det allerførste, jeg tager med mig hjem, det var faktisk noget, som Clemens sagde i går. Der er brug for jer. Og det tror jeg, det er det, jeg tager med mig hjem og gemmer lidt herom bagi, fordi det er så vigtigt, at vi indser alle sammen i det her lokale, at der er brug for os. Og jeg synes faktisk, jeg har lidt at have det i. Jeg har været politiker i 22 år, og vi arbejder selvfølgelig politisk, fordi vi gerne vil have resultater. Og dem opnår vi altså bedst sammen. Og jeg tror, vi bliver nødt til at sætte os nogle konkrete målsætninger og sige, det her, det vil vi. Og det bliver vi nødt til at sætte på dagsordenen politisk, men det kan vi ikke gøre, uden at vi har nogle gode embedsfolk, nogle gode medarbejdere, der arbejder i samme retning. Så jeg tror, det er den sætning, jeg tager med mig hjem og arbejder videre med, det er, at vi gør det sammen. Og så er jeg fuldstændig enig i alle de ting, som vi har gennemgået. Læsning af i, hvordan kommer vi videre med det. Netværksdannelse er et andet ord. Det fik vi med i dag også. Og også hørt det igennem, altså, hvor meget det virker. Biblioteket som kulturhuset, ja, det ved vi godt. Men det er med, at vi sammen kan få ting til at lykkes. Og så synes jeg egentlig et andet statement, jeg vil tage med mig hjem og også sige til mine andre politiske kollegaer, det er det med trivsel, hvor vigtigt det er. Det vidste vi også godt på forhånd, men at vi måske mere i tale sætter, hvor vigtigt det er, at biblioteket er et troværdigt samarbejdspartner. Og det synes jeg, det er rigtig vigtigt i de her år, at vi ved, at vi har en institution, ligegyldigt hvad, så ved vi, at biblioteket består, er troværdigt, og det er dem, man kan regne med. Og det synes jeg godt, vi må tage med os hjem også, at det er os, der har den opgave. Og så synes jeg egentlig også, at ja, næsten alle oplægsholdere har været inde over det der med, hvor meget ansvaret egentlig er på os. Og det synes jeg egentlig også godt, vi kan tage med os og så sige, jamen, det er så let at sige, ja, jeg er med i det her, men det er ikke mit ansvar. Men det er det jo. Det er vores ansvar, at vi bærer det her med os hjem. Så med ansvar, at vi gør det sammen, det med trivsel, både med hensyn til læselyst, og der sidder jeg også med i vores lille gruppe, der skal prøve at komme med nogle gode anbefalinger, og det synes jeg også, vi har fået godt stof med i dag. Men igen, så tror jeg, det falder tilbage på os, der er her i dag, at vi er nødt til at sætte en opgave på os og vise vores kolleger, om man så er politikere eller embedsfolk, hvor vigtigt den er, også for vores samfund videre hen. Så karakterdannelse, det skal nok være det sidste ord, jeg vil gå ind i. Det synes jeg, det er super vigtigt ord, vi egentlig også tager med os hjem. Og måske et ord, som har, ja, jeg ved ikke, om vi har glemt det lidt, men det tror jeg, vi skal være stolte af i Danmark, at vi kan være med til at sige, at vi er karakterdannere, og det vil vi gerne være foregangsfolk på. Så mange gode statement, vi kan tage med os hjem. Så igen, tak for rigtig mange gode input. Jeg synes, de har været relevante. Og lige nu kan jeg godt sige, at nogle gange så ved I godt det her med workshops, man tænker, åh nej, det er nu det, vi skal. Og en af mine chefer fik sagt, at vi kan godt lige gå over og høre det med kulturhus og udvikling på havnen. Jeg tænkte, jamen det kan vi da godt. Men hold det op. Det var virkelig også spændende. Og man kan få noget med at se, at man tænker, nå ja, det var da også noget indåbner. Og det er egentlig også det, vi skal bruge det her ting til. Og det er jo egentlig, at vi nogle gange bliver udsat for et eller andet, man tænker, ej, det lyder virkelig kedeligt. Hvad skal vi bruge det til? Men vi får jo noget med os hjem. Og igen, tak, fordi jeg synes også, vi inspirerer hinanden. Det er altid godt at komme ud, og ligegyldigt hvem man taler med, så spørger man, hvordan driver I biblioteket hos jer? Og der får vi da gode ting med hjem og kan inspirere hinanden, og det tror jeg så også, vi skal bruge som en dag her til, at vi kan høre, hvad de gode erfaringer fra andre kommuner, eller tænke, ah, det gør vi trods alt bedre end dem, eller hvad vi nu kan tage med os hjem. Så tak til jer alle sammen, det har været rigtig godt. Tak for det, og